Jamen, jeg tror, vi skal have ham med her. Jeg tror, det var sådan i den der... Du skal kigge. Ja. Hi Jonas, good morning my friend, how are you? Good, good. You're all dressed up, what are we doing? We're skydiving. 15,000 feet? Yeah, top four. How are you feeling about it? Feeling good, yeah, good. Alright Brian, hey look, before we go, anything you want to say to your family and friends? Yeah, I want to say, tillykke med fødselsdagen, morfar. Dig. God dag. Alright Brian, bye bye. See you up there. Han fik et ord. Han sagde til lykke med fødselsdagen, mor og far. Det var hans sidste ord, inden han skulle op og springe i faldskærm. Det er han op og springe i faldskærm. Du har hørt fra den siden. Han er blevet langhåret. Mit barnebarn skulle også prøve at springe ud. Hvis det er kobber og film med hjul, det kører modsat vej. Ja, du er bare om over. Ja, det er han også. Han er sgu ikke bange for vej. Er det ikke rigtigt? Ja, de har tilbage en fyldt vej, og de skal være rundt også. De er bare fucking oplevelser, mand. Så for helvede, det går bare ned af nu. Hvordan fanden filmer de? Det er ham, der hænger. Okay. Vi skal nok få den hele film bagefter. Og vi synes, det er sjovt at rive og rappe. Det tror jeg, det er sjovt. Det prøver vi næste gang, morfar, når det er på ferie. Billedet er taget. Jeg tror, de sender så mange... Victoria, hun siger, at de sender så mange snaps dernede fra, at det er ud over. Og det er fedt, de lægger video. Hold kæft, nogle lækre billeder, de sender op. Det er 15.000 fod. Det er 5 km højde. Ja, til en god gang massage, de fire der i Thailand. Så. Nå, nej, det kommer ikke. Kommer det ikke noget? Han er altså ved at være lidt langhåret også i Jonas. All the way to the top? Yeah. Might as well do the highest one. Might as well, eh? Go hard or go home? Yeah. You excited? Ja, yeah, god stemning rundt herude. Så bare jeg. Jeg står lidt og kigger på her. Vi følger med. Meget. Han får hele video senere. Hun er med at springe. Det er rimelig sejt, jeg hænger.
Far. Men det er fra 4,5 meter højt. Det er så over, hvor langt de har nok. Ja. Jeg har prøvet det en gang, det var for 1 km højt, det var vildt. Det var alene. Ja. Hun er der, Nicole. Ja. Hun bliver da søg. Så. Ja, ja. Ja, det kan du også se nu. Det var lige en hilsen down under, far. Ja.